Velkommen til den her video. Jeg vil i den her video gennemgå den fælles naturprøve, som gælder for fysik, kemi, biologi og geografi. Målet med den her video det er, at du kender til prøvens krav, du kender til prøveforløbet trin for trin op til eksamen, du kender til undervisningen frem mod prøven, hvordan skal du undervises i det her, og du ved, hvad en god problemformulering er og tilhørende arbejdsspørgsmål. Og du ved, hvilken kriterier du bliver bedømt på til eksamen. Med den nye tværfaglige prøve, der vil man nu samle fagene mere og give dem en bedre sammenhæng. Indtil nu, der har fagene været undervist meget for sig, hver for sig, fysik, kemi, biologi og geografi. Men nu, der kommer man op til én samlet prøve i alle tre fag. Det betyder, at man også i undervisningen vil prøve at opleve en større sammenhæng mellem alle tre fag. Som noget nyt, så arbejder man inden for nogle fokusområder for at skabe det, så skabe sammenhæng. Og der skal være mindst 6 fokusområder, man har blevet undervist i igennem sin tid. Her er et eksempel på 4 af dem. Det kunne være et fokusområde, hed bæredygtig energiforsyning på lokal og global plan. Og her der vil alle tre fag byde ind på, hvordan vi kan arbejde med det område. Et andet eksempel det kunne være den enkelte og samfundets udledning af stoffer. Strålingsindvirkning på levende organismers levevilkår og teknologiens betydning for menneskers sundhed og levevilkår. Det man så ved, det vil man i hvert tre fag, der vil man arbejde med det her emne og prøve at belyse det med f.eks. fysik, kemi, hvordan kan vi se på bæredygtighed og gå ind og se på eksempelvis CO2 og hvordan vi arbejder med energi osv. Hvordan ser selve prøven så ud? Det er en praktisk mundtlig prøve. Det betyder, at du får ikke et stykke papir, hvor du skal sidde og besvare en masse ting, men det er, hvor at du kommer ind i lokale, hvor at sensor og lærer vil gå rundt og stille spørgsmål, og hvor du skal stille nogle forsøg op og kunne snakke ud fra det. Man kan vælge at gå op selv, eller man kan vælge at gå op i grupper af 2 til 3 personer. Tidligst den 1. april, så trækker I et fokusområde, og der vil blive opgivet mindst 4 fokusområder. I har været igennem 6, men I kommer til at blive opgivet 4. I kommer så til at trække en af de fokusområder. Ud fra den fokusområde, der skal I så formulere en naturfaglig problemstilling, og det gør I sammen med jeres lærer. Der får I noget vejledning i, hvordan I kan formulere den. Men det skal altså være en problemstilling for dig selv eller hele gruppen. Så skal I lave nogle arbejdsspørgsmål til den her problemstilling, som I kan besvare ud fra fagene fysik, kemi, biologi og geografi. Det vil sige en problemstilling med nogle arbejdsspørgsmål under, som henvender sig til henholdsvis fysik, kemi, biologi og geografi. Og den sidste del så af undervisningstiden, den går på at arbejde med jeres problemstilling og arbejdsspørgsmål. Og her der får I hjælp af læreren til, hvordan I også kan finde på frem til nogle forsøg, men det er jer, der har ansvaret for det. Prøveforløbet. Hvordan ser det her præcis ud? Vi arbejder med de her 6 fællesfaglige fokusområder i undervisningstiden. Det kan både være i 8. og 9. klasse. Og i løbet af de her tider, der vil vi røre alle de her punkter. Så trækker man så en fællesfaglig fokusområde. Og det er slutningen af 9. klasse. Så vælger man et delområde, som inden for det her fokusområde, der kan man vælge sig ind på et underområde, altså et delområde under det her område. Og det skal altså lige godkendes af læreren, at det her det er relevant nok, og at vi kommer til at ramme alle tre fag. Så skal I formulere en naturfaglig problemstilling med tilhørende arbejdsspørgsmål fra fagene. Og det skal også godkendes. Og så skal I så i gang med at arbejde med de arbejdsspørgsmål, som I har stillet jer selv. Og det her er vigtigt, at det bliver nogle praktiske undersøgelser og forsøg, og I må også gerne bruge nogle modeller til at belyse jeres problemstilling med. Så skal I aflevere jeres problemstilling og arbejdsspørgsmål på et A4 side, og det skal ske aller senest 14 dage før. Det er så sensor og lærer kan se, hvad det er, jeg tænker, jeg skal arbejde med, og så sensor også kan nå forberede sig med nogle spørgsmål til jer. Ved prøven, der skal I aflevere en oversigt over, hvordan I har tænkt jer præcist at besvare jeres problemstilling. Og der skal I også angive
hvad for nogle færdigheder inden for kompetenceområderne, altså undersøge, modellere og perspektivere og kommunikere, som I vil bruge. Det kommer vi ind på senere, præcis hvad det er for nogle kompetenceområder. Så skal I fremlægge til eksamen mundtligt i 2 timer, og det her det med støtte af de her undersøgelser og modeller, I bruger. Og det er altså 2 timer, I skal bruge, hvad end om I er alene eller i en hel gruppe. Det kan lyde lang tid, men jeg gennemgår præcist ind til eksamen, hvordan det kommer til at se ud senere. I modtager én karakter per person, så det vil sige, at hvis man går op i en gruppe, så kan man godt få forskellige karakterer. Til eksamen, der bliver du vurderet, hvor meget du kan af følgende ting. Udvise kompetencer inden for alle de naturfaglige kompetenceområder ved inddragelse af færdighed og viden til at belyse den selvvalgte problemstilling. Det er en snørklæden, men det betyder, at der er nogle kompetenceområder, som jeg kommer ind på senere, som hvordan du er til at belyse det på din problemstilling. At du kan tilrettelægge, udføre og drage konklusioner af en eller flere naturfaglige undersøgelser, herunder ved brug af modeller og relevante perspektiver. Det er altså om, at du kan lave en undersøgelse, og du kan også få noget ud af den, og du ligesom kan drage noget ud af det her ud og perspektivere det ud til andre områder. Så kan du forklare og begrunde valg af praktiske undersøgelser og modeller. Du kan altså forklare, hvorfor du har valgt at lave det her forsøg. Du kan forklare, hvorfor den her model er god eller ikke er god. Du kan forklare sammenhængen mellem praktiske undersøgelser, modeller og naturfaglig teori med udgangspunkt i den selvvalgte naturfaglige problemstilling. Så nu skal du altså kunne sætte en sammenhæng mellem, at du har lavet en undersøgelse, og så din problemstilling. Hvad er sammenhængen mellem de to ting? Og så skal du kunne argumentere for den naturfaglige forhold og anvende relevante fagterminologi fra både fysik, kemi, biologi og geografi. Det betyder, at du kan bruge de begreber, der er inden for faget, og ud fra dem snak omkring det, du deres problemstilling og argumentere med dem. Du kan anvise og begrunde relevante handlemuligheder i forhold til den selvvalgte naturfaglige problemstilling. Det betyder altså, at I kan komme op med nogle ting, som man faktisk kan gøre ud fra jeres naturfaglige problemstilling. Jeg har nævnt de her kompetenceområder et par gange, og der er 4 kompetenceområder, som jeg lige bare vil hurtigt nævne for dig, hvad det er, det betyder. Den første, det er at undersøge. Det betyder, at man kan undersøge, man kan designe og gennemføre og evaluere en undersøgelse i naturfagene. Det næste kompetenceområde, det er, at du kan anvende og vurdere modeller i naturfagene. Det betyder altså, at når du står med nogle molekylemodeller, at du kan forholde dig til, jamen, hvad er det, de her modeller kan? Og hvad er det, de ikke kan? Og hvorfor er det lige, at jeg skal bruge dem? Perspektivering. At du kan perspektivere naturfagene til omverden og relatere indholdet i fagene til udvikling af naturvidenskabelig erkendelse. Det var en stor en. Det betyder, at nu har du arbejdet med problemstillingen, du har lavet forsøg. Hvor er det så ellers, vi kan bruge det her i verden? Hvor er det ellers, det her det giver mening? Og hvad er det, det giver noget svar på? Og så kan det kommunikere om det. Du kan kommunikere om naturfaglige forhold med naturfagene. Det er altså, hvordan du er i stand til at formidle den viden, som du har, og det du kan omkring naturfagene. Det er altså 4 kompetenceområder, som du også bliver vurderet på, og du bliver undervist i, hvordan du kan bruge det. Og det går igennem alle 3 fag. En problemstilling. Du skal altså aflevere en problemstilling, som ligesom skal være den røde tråd. Men hvad er en problemstilling? Det er en undren, noget du er nysgerrig på, som du eller din gruppe gerne vil undersøge. Og så skal det være meget præcis på, hvad er det egentlig det her det handler om. Og det skal altså som sagt være den røde tråd, som der ligesom hele tiden skal guide jeres arbejde og kunne sortere, er det det her vi skal arbejde med, eller er det ikke det her vi skal arbejde med. Så det skal være sådan en rød tråd, der præcis er, når I skal vælge forsøg ud, jamen så skal vi vælge det her forsøg ud, fordi det giver mening i forhold til problemstillingen eksempelvis. Så skal det være et fagligt spørgsmål. Det skal ikke bare være en synsning, eller hvem kan godt lide, eller sådan noget. Det skal altså ligge i noget fagligt. Og så skal der ikke findes et entydigt svar på det. Man skal altså ikke kunne svare ja eller nej på det,
og man skal, det skal ikke bare være et tal, eksempelvis det er, der er hvor mange procent CO2 i atmosfæren. Det skal altså ikke være et entydigt svar. Det skal nogen, der skal kunne komme op med flere forskellige løsninger eller svar på. Og det er en god idé at bruge HV-spørgsmål, fordi det åbner lige præcis op til, at der er nogle flere svar. Og så skal du være opmærksom på, at din problemstilling skal være dækket alle tre fag ind. Så du må ikke nærmest kun lægge op til det i biologi, eller kun lægge op til geografi. Det skal ligesom blande, så alle tre fag kan se sig i den her problemstilling. Et eksempel på en problemformulering, der er god, den kunne se sådan her ud. Hvilken samfundsmæssige konsekvenser kan klimaforandringer have på grund af udledning af CO2 og andre stoffer fra atmosfæren? Så hvilket samfundsmæssige konsekvenser kan klimaforandringer have på grund af CO2? Det er altså noget med, at vi skal komme op med en masse konsekvenser, og der er ikke bare ét svar på det, det er nuanceret. Det er præcist, vi ved præcis, at det er CO2, vi skal ud og kigge på, og andre stoffer. Vi ved, at det er et fagligt spørgsmål omkring klimaforandringer og CO2. Og vi kan få alle tre fag ind i den her problemformulering. Både at undersøge det med biologi, geografi og fysikkemi. En ikke så god en, den kunne se sådan her ud. Hvad er CO2, og hvem udleder det? Hvad er CO2? Den er for det første ikke særlig bred. Den er nærmest kun lagt op til at blive besvaret af enten fysikkemi eller biologi. Hvem udleder det, den er også ret præcis. Så der er ikke mulighed for at vise så meget, hvad det er, man kan inden for fagene. Så sørg for, at den er præcis, men også at det er et, der er ikke bare et entydigt svar på. Nogle hjælpeformuleringer, der kan hjælpe dig til at formulere en god problemstilling, kunne være de her. Hvordan kan det være, at komme når, og på hvilken måde påvirker det os? Der kan man så indsætte sit emne og sit underemne ind i de her. Hvad er årsagen til, at sker, når, og hvilken løsningsforslag kan udvikles for at afhjælpe dette? Hvordan hænger sammen med, hvis? Hvorfor sker det, når? Hvad kan årsagen være, og hvem skal gøre hvad? Det er så altså nogle hjælpeformuleringer, som du kan prøve at se, om du kan sætte dig ind i. Det behøver ikke nødvendigvis være det, men det kan være en god hjælp til at komme i gang. Er det rigtigt, at så stiller man en hypotese op, og så siger man, passer det her, og hvordan kan det ændres, og hvem vil have konsekvenser for? Så kommer man faktisk frem med et bud, og det er også okay, altså en hypotese. Vi snakker om nogle arbejdsspørgsmål, og arbejdsspørgsmål, det er nogle arbejdsspørgsmål, som ligesom der kan relateres til fysik, kemi, biologi og geografi, hvor vi kan direkte gå ind og arbejde med den her problemstilling. Og et eksempel, det kan være, at man arbejder med viden- og dataspørgsmål. Det er altså ikke på særlig højt taksonomi, men det er altså sådan om, hvad er, hvem er, hvor er og hvilket. Så prøver man at få klarlagt, jamen, hvad er der egentlig for nogle ting, der skal vides omkring det her område. Det næste, det er et forklarings- og et forståelsesspørgsmål. Hvorfor og hvordan kan det være, at der prøver man ligesom at sætte sig ind i at forstå nogle ting. Holdnings- og vurderingsspørgsmål. Egne andres holdninger og vurderinger forholder det sig sådan, der begynder man ind og arbejde sig op på at skulle vurdere noget. Men for vi kan det, så bliver vi nødt til at have styr på de andre ting før. Og så det sidste, handlingsspørgsmål. Hvordan kan det være, skal det gøres af hvem? Hvad betyder tidligere situationer for det, som gøres nu og i fremtiden? Og hvordan sikres gode løsninger? Der prøver man altså at gå hen og komme op med nogle bud på, hvad der kan gøre os anderledes. De her arbejdsspørgsmål, de skal altså som sagt være underpunkter til vores problemstilling. Et eksempel på, hvordan hele det kunne sættes op, det er, hvis man har et fokusområde, som er de enkelte og samfundets udledning af stoffer. Det er altså vores fokusområde. Så under det, der laver vi en naturfaglig problemstilling. Hvilken samfundsmæssige konsekvenser kan klimaforandringer have på grund af udledning af CO2 og andre stoffer til atmosfæren? Det er altså vores problemstilling. Så kan vi så have nogle arbejdsspørgsmål til den problemstilling. Hvad er drivhuseffekten, og er det et nyt fænomen? Det ligger op til, at kan blive besvaret både fysik, kemi og geografi.
Det vi skal være opmærksom på, er, hvad er drivhuseffekten? Det lægger faktisk op til, at det er et underpunkt inden omkring klimaforandringer. Så derfor så er det noget, vi kan arbejde i dybden med. Og læg mærke til, at det her det er et vidt spørgsmål. Hvad er? Hvad er årsagen til stigende vandstand i havene? Og hvilken områder er særligt udsatte? Det lægger op til fysik, kemi og geografi. Og læg mærke til her igen, det er et spørgsmål, hvor vi kan gå ind og svare det. Det er ikke, det er, vi kan komme op med nogle entydige svar på det, men vi skal også ind og vurdere nogle ting. Hvor kommer klimaflygten fra, og hvor søger de hen? Der kan vi snakke om geografi. Hvordan bidrager kvæg- og svineproduktion til at øge drivhuseffekten? Det er biologi. Og hvordan kan menneskelig påvirkning af drivhuseffekten mindskes? Fysik, kemi, biologi og geografi. Så nogle af de her arbejdsspørgsmål, de har faktisk, de blander sammen. Der kan være alle tre fag i. Nogle af dem er det kun ét fag, der lægger op til at svare i. Men så længe et arbejdsspørgsmål kommer ind og rammer alle fag, så er det helt okay. På selve dagen. Hvordan ser det så ud, når jeg skal til at prøve? Jo, helt præcist, så er det, at der er 6 elever til prøven samtidig. Så der kan være flere grupper, der kan være nogle individuelt, men der er altså 6 elever inde til prøven samtidig. Den varer 2 timer, og de første 20 minutter, det går med, at du afleverer din oversigt over, hvordan du har tænkt dig, at problemstillingen besvares, og du lige får en arbejdsplads at gøre klar. Så kommer sensor og læreren og tager en samtale med udgangspunkt i den oversigt, de har udleveret, og sparker om, hvorfor er det her, det er relevant. Det næste time og 20 minutter, det foregår ved, at I opstiller jeres forsøg, I fremlægger undersøgelser og modeller, som I bruger, og I ud fra det snakker I. Og her der vil læreren og sensoren spørge ind til nogle af de ting, I snakker om. Der vil være udgangspunkt i jeres arbejdsspørgsmål, altså de ting, som I allerede har skrevet ned, som vi vil besvare. Dem starter vi med. Og så derefter så vil læreren og sensoren have forberedt nogle ukendte spørgsmål, som I ikke kender til, som de vil snakke om. Og så vil de snakke om løsninger og handlingsmuligheder. Hvordan kan det her bruges? Hvad kan vi gøre ved det? Og så vil de sidste 20 minutter, det bruger I på at rydde op. Og læreren går, og sensoren går ud og voterer. I vil så blive kaldt ind enkeltvis og få jeres karakterer. Hjælpemidler. Hvad ting må du have med ind, og hvad må man ikke gøre? Alle hjælpemidler er tilladt til eksamen. Og det betyder, at du må have din egen noter med ind, eksempelvis. Du må bruge animationer. Du må bruge filmklip. Men du må ikke kommunikere med andre. Det betyder, at du har faktisk adgang til internettet, men du må ikke bruge sociale medier som Snapchat og Facebook og Twitter osv. Du må heller ikke ringe ud og lige spørge mor og far, hvordan jeg løser den her. Og du må faktisk heller ikke snakke med de andre grupper, som er i lokalet. Tak fordi du så med, og håber det hjalp lidt med at få nogle afklaringer på selve naturfagsprøven.